Velkommen til dette oplæg om familierelationer gennem menneskehedens historie. Lige siden tidernes morgen har far, mor og børn haft forskellige måder at omgås på. I begyndelsen er ret primitivt og håndfast, hvor kærligheden kom til udtryk på, ja, skal vi sige, sådan lidt anderledes vis. Frem til vore dage, hvor familien synes mere spredt end nogensinde. Er familiesammenholdet en saga blot? Er kernefamilien ved at sprænges? Jeg vil gå videre end det. Jeg vil gå så vidt som til at sige, at danske familier er i krig. De er under konstant beskydning af internet, tv, spillekonsoller og mobiltelefoner. Og hver dag er en kamp for at holde fast i de tætte relationer, som er altafgørende for et sundt familieliv. Vent! Vores videoantal siger, at terroristerne befinder sig lige ovenover os. Yes! Så kan vi endelig få ramt på dræberpusler og bombeblop. Vi er næsten færdige. Ej, hvor bliver du fin. What the? Hvad gør du ved ham? Vi gider ikke at lege jeres dumme leg mere. Jamen, vi havde jo aftalt, at I skulle være terrorister. Vi gider ikke at være turister mere. Vel, Blob? Jeg skal være prinsesse. Han er jo en dreng. Kan du ikke snart fatte det? Han bliver måske en pige, når han bliver lidt gamlere. Det er for sygt. Vi må finde nogle andre terrorister. Hey, Atomamalie bor jo lige inde i huset. Vi skal blot finde tilbage til nogle af de oprindelige værdier. Fællesskab. Sammenhold. Og hvornår var disse værdier sidst for alvor i spil her i landet? Under den anden verdenskrig. Hvor familierne måtte stå sammen mod en ydre fjende. Med den kammerat, kan jeg godt sige dig. Ja, men den her gang, der mener jeg det altså. Giv dig Atomamalie! Hit the floor, bitch! Ud! Skrid med jer, I er sindssyg! Hurtigt, soldat! Ud, siger jeg! Pause røg for atomvåben. Ud! Ud, sagde jeg! Hey, kærestebrev! Ud, ja! Løbergas! Ud! Retræne! Ud, siger jeg! Jeg har derfor en plan om at oprette et center for kriseramte familier, hvor alt skal foregå, som var det under krigen. Hvad for noget? Rektor Blok? Jeg går ud fra, at de er klar over, at universitetet for tiden skærer ned overalt, hvor det er muligt. Jo, ja, det ved jeg da. Blandt andet ved at fyre et passende antal professorer. Nå. Lad mig være helt ærlig, Lund. Om du kan fortsætte dit job her som professor, afhænger i høj grad af, om det lykkes med den her temmelig aparte forskning. Ja, selvfølgelig. Stop lige der, soldater. Sig mig, var det ikke jer, der havde lovet at slå græsplænen? Ej, helt ærlig, mor. Vi er ude at kæmpe mod terrorister. Vi er ude at kæmpe for sådan nogen som dig overhovedet kan have en græsplæne. General Far, han siger, slå græsplænen nu, eller I får jeres weekend og ferie over inddraget. Afsted. Ej, come on, mand. Kom der selv on, man. Det er bare for meget. SWAT-team slår ikke græs. Vi har en motor. Du siger jo noget. Det er der jo andre, der har. Mener du... Blue Team, gear up. Tænk, hvor vi sigte. Ja, det er fjenden også. Nej, ikke det. Ikke mine små Darby. Nazifind. Børnehaven fra Holte. Den der, det klarer jeg. Undskyld, mine kære små. Hej, Jan. Hej, onkel. Mor og far inde i huset. Det er fint, vi ses. Så skulle der også...
at man aldrig får forbedret sit handicap. Hallo? De kan da ikke bare fyre dig. Det kan du tro, han kan. Den nye rektor, han er benhård. Altså, hvis det her projekt ikke lykkes, så er jeg færdig. Hvad, mener du det, du vil lave på Knusminde? Ja, lige præcis. Ej, Knusminde, hva'? Ej, altså, kan du huske, at vi lavede spøgelser nede i gangen? Om jeg kan. Men søs, jeg har virkelig brug for jeres hjælp. Jeg har brug for en forsøgsfamilie, for at demonstrere mine idéer om familiemønstre. Jo, men Hans Jørgen og jeg, vi var først ferie om 14 dage, jo. Jamen, hvad så med børnene? Og Blok skal i seng i ordentlig tid, og Pusle må ikke få skumbananer til morgenmad. Det ved jeg. Og drengene skal have børstet tænder. Og jeg ved godt, at Amalie, hun kan... Søs, jeg har altså passet dem før. Ja, netop. Og så må du også lige huske på, jeg er jo faktisk professor i børnepsykologi. Ja, det er også rigtigt. Så bare få dem hjem i live. Mission accomplished. Godt. Action! Go, go! Kom! Kom så, jeg skubber! Halløj! I to! Hvad laver I på den der? Jeg tager ned på min plæneklipper. Kom så ned! Stop den der! Stop! Familiesammenhold. Hvilket var hele tiden omkring... Fru Flint? Åh nej. Kan du komme her? Kan du så komme her? Nej, hvad er der sket, Michael? Den gik pludselig i gang, og jeg kunne ikke stoppe den, og den kørte bare, og... Det her, det er ikke almindelige drenge. Det er masse ødelæggelsesvåben. Nu prøv lige en gang at se her, hvad de har gjort. Irene, det må du så inderligt undskylde. Altså, vi sørger selvfølgelig for at få bedet genoprettet, ikke? Det er klart. Mm-hmm. Det må du altså rundstykke, fru Flint. Hvad? Ja, total rundstykke. Altså rundstyk. Tror I bare, at I kan påkalde jer brødprodukter, og så er alt i den skønneste orden igen? Professor, du er børnepsykolog, ikke? Jo, ja. Jamen, så tag dig og gør noget. Altså, jeg er da midt i et forskningsprojekt, hvor Nej, jeg... Hør lige her. Om 2 dage, ikke, så tager jeg på golf og wellnessferie. Og der vil jeg gøre alt, hvad der står i min magt for at prøve at glemme de her 2 terrorister. Og når jeg kommer hjem, så forventer jeg, at der står et sprit nyt bed, fyldt med nye darbedes. Du har make myself clear. Oder was? Helt ærligt, drenge, skulle det absolut gå ud over fru Flint igen. Hun havde en havetraktor. Det har hun forhåbentlig stadig. Altså, hvis den også er ødelagt, så ved jeg slet ikke, Den hvad jeg skal. væltede kun. Og resten var blomster. Altså, hvor vred kan man blive over det? Total hysterisk, når man hedder fru Flint. Ja, men nu ordner vi det bed, og så bliver hun god igen. Er du sikker? Hun husker som en elefant. Er fru Flint en elefant? Nok om det. Ved du hvad, jeg har faktisk også en rigtig god nyhed til jer. Jeres onkel har spurgt, om I vil med til Jylland og hjælpe ham med noget. Altså, sagen er den, at jeg skal lave et eksperiment oppe i Nordjylland, hvor jeg virkelig har brug for jeres hjælp. Jeg har nemlig købt en gammel hyggelig gård, og der skal vi prøve at leve, som man gjorde under 2. verdenskrig. Og jeg havde tænkt mig, at vi skulle prøve at lave en videofilm om det, og det er der, jeg har brug for jer. Men det er da sejt. Mig og Jan skal nok hjælpe dig med videoen. Vi kan bare det der med at lære krig. Tusind tak. Og når vi er færdige, det er så det bedste af det hele, så giver jeg en tur i Fårup Sommerland med is og pølser hele muligtjavsen. Og jeg tager i forvejen nu og går klar til at tage mod. Okay?